Hej, og velkommen til Objective C-serien, 21. del hos nemprogrammering.dk. Det her er den sidste video i serien, og det er her, vi vil færdiggøre vores applikation. Og without further ado, så hopper vi bare lige ud i det. Vi har her vores applikation, som vi lavede sidste gang. Vi lavede her vores grønne knap, og når vi trykkede på den, så var det den her metode, der blev kaldt, som der bare udskrev, jeg blev trykket på. Det vi gerne ville, det var jo, at vi ville have et tekstfelt her på venstre side af knappen, vi kunne skrive i. Og så på højre side af knappen ville den tekst, vi havde skrevet, blive udprintet til, når vi trykkede på knappen. Så det allerførste, det er, at vi skal altså have et felt at skrive i. Så vi går herned i det her bibliotek hernede med alle de her forskellige ting, vi kan drag ind. Så lige ned under knappen, så er der noget, der hedder tekstfelt. Og det er simpelthen sådan en, vi skal have fat i, så vi dragger bare den ind, og så placerer vi den der. Vi kan lige lave den lidt bredere her. Sådan der. Der er igen en masse attributter, man kan ændre. Og det bedste er egentlig, at man prøver at eksperimentere med dem selv. For vi vil ikke umiddelbart dykke videre ned i nogen af dem. Nogle af dem siger sig selv sådan, hvad de gør. Og andre af dem kan man bare prøve at klikke på, og så se, hvad der sker. Men det vi vil, det er, at vi vil lave en forbindelse fra det her tekstfelt til vores kode. Ligesom vi gjorde med vores knap. Vores kode skal vide, at det her tekstfelt, det eksisterer. Så vi bringer lige den her split view frem igen. Så kigger vi lige, om vi er i viewcontroller.h-filen, og ja, det er vi. Så det vi skal have nu, det er det vi kalder et outlet. Så vi holder kontrol nede, og så dragger vi fra det her tekstfelt, og herind igen. Og der står, at vi kan insert et outlet, action eller outlet collection. Det vi her har her, det er en outlets, så det er igen herinde, vi slipper. Og så før, hvor vi valgte action, fordi det var en knap, jamen så skal vi altså bare vælge outlet her. Navnet, det er igen ikke her, ligesom før. Altså før var det jo navnet på metoden. Det her, det er navnet på en instansvariabel, faktisk. Så vi kalder bare det her for tekstfelt. Typen, det skal være det her UI tekstfelt, som er som standard. Og storage, det skal bare være weak. Så vi skal ikke ændre andet end bare navnet. Trykker vi connect, og vi kan her se, der står at property, så er der noget i parenteser, så står der noget IB outlet, der står faktisk en masse fremmede ting, men det som der i hvert fald ikke er fremmed for os, det er det her. Så vi kan altså se, at det her, det er en reference til noget, der hedder et UI text field. Og det et outlet egentlig er, det er bare en instansvariabel fra vores kode, der ligesom peger ud på det her tekstfelt. Det er faktisk også det, en property står for. En property, det er faktisk bare en instansvariabel. Men hvad alt det her betyder, det kan vi faktisk være fuldstændig bedøvende ligeglade med. Vi skal bare vide, at, også igen kan vi se, når vi holder musen over her, at vores tekstfelt er altså forbundet til vores kode, og den hedder det her. Hvis vi lige gør sådan her igen, så kan vi faktisk få det her bekræftet, ved at vi lige går ind i vores .m-fil, og så prøver at ændre lidt i den her jeg blev trykket på metode. Fordi sådan et tekstfelt, den kan vi faktisk kommunikere med nu. Det er et objekt, det her tekstfelt. Og som vi ved, så har objekter jo forskellige metoder, man kan kalde. Jamen et tekstfelt, et UI tekstfelt objekt, som det er, det har en metode, der hedder text. Og det den gør, det er bare, at den returnerer den tekst, der står i tekstfeltet. Okay, så hvis den returnerer tekst, så må det jo være en string. Så vi laver lige en NS string her, der hedder text. Den sætter vi lige med, og så vil vi lave et eller andet metodekald, som der returnerer den her tekststreng, som der indeholder den tekst, der står i vores tekstfelt. Så vi skal altså sende en metode til vores tekstfelt. Og når vi sender en metode til sådan en property, så skal vi altså starte med at skrive et underscore. Og vi kan også se, at det allerførste, der kommer i code completion, det er altså vores UI tekstfelt, der hedder tekstfelt. Det er den, vi vil have. Og den vil vi sende en metode til. Den har en metode, der bare hedder text. Og den har også mange, mange andre metoder. Men den har altså den her metode, der hedder text. Og den returnerer altså bare den tekst, der står i vores tekstfelt. Og det bliver så gemt i den her string, der hedder text. Så i vores NS log statement, der vil vi altså nu bare udskrive den tekst, som der er i vores tekstfelt. Og det gør vi bare på den her måde. Lad os prøve at køre det her. Så ændrer vi lige til landscape, sådan. Og vi kan se, at vores tekstfelt det er her.
Men hvordan skriver vi den? Vi har jo ikke lavet noget keyboard eller noget som helst. Nej, men halleluja for Apple, fordi hvis vi klikker på vores tekstfelt, bada bing, så kommer der simpelthen en keyboard. Og vi kan bare skrive løs i det her keyboard. Vi kan skrive hejsa. Vi kan da se, der også er stavekontrol derude. Det er rigtig, rigtig fint. Men vi kan også se, at det her det er ikke lige så heldigt. Vi vil faktisk godt lige have flyttet det her lidt op. Vi kan ikke rigtig se, hvad der står herinde. Så inden vi lige tester det videre, så går vi altså lige tilbage. Og så kan vi jo bare gå herind i vores view editor i storyboard-filen. Så kan vi bare markere begge dele og flytte dem op. Sådan der. Så kan vi køre det her igen. Vupti, så er de flyttet op. Og nu kan vi se, når vi skriver. Så vi skriver hey. Kommer stavekontrollen til hej. Men hvis vi så trykker på vores knap her. Hovsa. Så kan vi se, det er simpelthen den tekst, vi har skrevet herinde. Vi kan skrive alt muligt, og vi kan da lave det om til tal og specialtegn og whatnot. Og når vi trykker på vores knap, jamen så er det altså den tekst, der står inde i det tekstfelt her, der bliver udskrevet. Der skal faktisk ikke mere til. Vi får faktisk rigtig meget leveret fra Apples side af i sådan et tekstfelt her. Så vores app, den er faktisk allerede næsten færdig nu. Nu skal vi faktisk bare lige have, at når vi trykker på knappen, så i stedet for at den skriver ud, så skal den altså skrive det her på højre side af knappen. Hvordan gør vi så det? Vi skal have fat i endnu et nyt objekt fra det her lille dejlige bibliotek hernede, hvor vi bare kan drag og drop indfra, og det er det, der hedder et label. Et label, det er det, man bruger, når man bare skal vise tekst. Man bruger et tekstfelt, når man vil have noget, at man kan skrive tekst i, og så bruger man et label, når man bare skal vise tekst. Vi laver lige det her label lidt større, fordi ellers kan det jo ikke lige rumme særlig meget tekst. Sådan der. Igen, der er en masse attributes til sådan et label her. Og det burde man bare selv eksperimentere løs med. Så det kan vi jo lade stå som en lille øvelse. Men igen, så skal vi altså oprette en forbindelse fra det her label i vores view til vores kode. Vi skal gøre fuldstændig det samme, som vi gjorde med vores tekstfelt. Vi skal altså lave den her til en instansvariabel, altså en property, som vi så kan kalde nogle metoder fra i vores kode. Så vi bringer den her split view op igen. Så control-dragger vi fra vores label. Holder vi bare et eller andet sted her nedenunder, til den her blå streg kommer og siger, at vi kan insert en outlet. Så sikrer vi os, at outlet er valgt, og så giver vi den et navn. Vi kan bare kalde den label. Type og storage, det skulle gerne bare være på plads, og så trykker vi connect. Det var det. Så kan vi lige holde musen over og se, yes, forbindelsen den er der. Det kører bare. Så går vi ind i vores implementationsfil. Og det er jo faktisk bare den her metode, vi ønsker at ændre i. Vi har jo allerede her fået fat i teksten. Så her, der har vi altså teksten i vores tekstfelt. Det får vi jo ved at kalde den her metode på vores tekstfelt. Hvordan får vi så vist den i det her label? Igen, fordi det er objektorienteret programmering, så er det ved hjælp af metodekald. Så vi skal altså have et eller andet metodekald igen. Og vi sender jo en metode eller en besked til vores label. Så igen skal vi have den her underscore, fordi at det er sådan en property her, vi kommunikerer med. Og så skal vi altså skrive label, og så kommer den der. Det er vores label. Det er altså den, vi vil sende metode til. Hvad skal vi? Jamen, vi skal jo sætte noget tekst i den her label. Men der er en metode, der hedder setText. Oh, yes, det var der. Lige præcis sådan en metode, vi skal have fat i. Igen ved det, man kalder UI labels, hedder de. Der er rigtig, rigtig mange metoder. Men den har en metode, der hedder bare setText. Hvis vi trykker enter og bruger code completion her, så kan vi også se, der står endestring her. Og det er fordi, den siger allerede til os her, ja, jeg er en metode. Jeg hedder setText, så jeg sætter højst sandsynligt tekst i det her label. Så har jeg en parameter, og den parameter, det skal gerne være typen endestring. Det er jo meget heldigt, fordi det vi står med her, det er jo faktisk en endestring. Så hvis vi bare indfører den som parameter, bada bing, så er vi faktisk færdige. Hvis vi kører det her, vi får se, at det virker, så kan vi skrive herinde, hej med dig. Vi trykker på vores knap, og bum, så bliver teksten præsenteret herover. Vi kan lave tal, specialtegn, alt muligt forskelligt. Vi kan simpelthen skrive lige præcis, hvad vi har lyst til herovre. Og når vi trykker på vores knap, bliver det vist der.
det var faktisk det, vi ønskede at lave. Det her, det var faktisk vores slutresultat. Og det var faktisk ikke så slemt at lave. Altså, det tager ikke særlig lang tid at lave, og vi får rigtig meget funktionalitet, der allerede er lavet fra Apple, og især i form af det her tekstfelt. Altså, der får vi jo allerede et keyboard, der er fuldt funktionelt. Det er altså en af de ting, der er rigtig, rigtig rart. Hvis vi lige prøver hurtigt at opsummere, hvad vi har lært, fordi vi har stadigvæk lavet sådan meget nyt, og der er også mange ting, vi sådan har sprunget lidt hen over. Så hvis der er nogen ting, man har svært ved, så skal man bare gå tilbage i videoerne, og så følge det step by step, så man kan få lavet sin helt egen applikation. Men det vi gjorde var jo, at vi lavede den her knap. Så ændrede vi lige dens baggrund, og vi ændrede også dens titel, ved hjælp af de her mange, mange properties, der er. Så åbnede vi den her, og så valgte vi .h-filen, og så kontrol-draggede vi jo ind, herind, og så lavede vi en action. Det samme gjorde vi med vores to, eller med vores label og med vores tekstfelt, der oprettede vi bare et outlet i stedet for. Vi kan holde musen over de her cirkler og se, at vores metode er forbundet til vores knap, og de forskellige properties, de er forbundet til de forskellige ting i vores view. Hver gang vi trykker på vores knap, så vil den kalde den metode, som den er forbundet med. Og den er jo forbundet med den her metode. Så når vi altså går ind i vores implementationsprofil, så var der jo den her implementation til den her metode, og det er alt det kode, der vil blive udført, hver gang vi trykker på vores knap. Det virker måske ikke til, at vi har brugt særlig meget Objective-C her, men det kan man altså. Det her, det er jo Objective-C. Altså herinde i vores knap, der kunne vi for eksempel have loops, og vi kunne lave instanser af vores egne objekter. Altså vi kan jo gøre alt muligt herinde. Altså vi kunne lave en loop, som der gjorde alle mulige forskellige ting, med alle mulige forskellige labels. Og det er jo det, der er rigtig fint ved den her applikation, fordi man kan nemt udbygge den. Det er nemt for os bare at drag labels ind, og så simpelthen bare give dem en forbindelse til vores fil, og så arbejde med dem i koden. Vi kan drag en anden knap ind, som der kalder en anden metode, og det kan vi lige hurtigt prøve at slutte af med. Vi dragger lige en knap ind, vi giver den ikke nogen baggrund, men så kontrol-dragger vi bare herind, så laver vi simpelthen bare en ny action. Vi kan bare kalde den tryk 2, connect den, ind i vores implementationsfil, og vi kan da se, at nu bliver den placeret her i toppen, så det var da rart, og så kan vi bare tilføre funktionalitet. Vi kunne jo lige nu bare kalde den her set tekst i vores label, og så kunne vi bare kalde den da. Så når vi trykker på den her tryk 2 knap, som altså er den her knap, fordi at den har jo forbindelsen til den her tryk 2 metode, og den anden knap har forbindelsen til den her metode. Så de udfører, altså hver knap er jo ligesom forbundet til en metode, og når man trykker på knappen, så udføres den metode. Så når vi trykker på den anden knap, så sætter vi altså teksten i det her label til da. Så det kan vi lige prøve. Og yes, det virker jo som det skal. Så kan vi trykke på den her, og sætte den til noget andet. Det er simpelthen det for den her Objective-C-serie. Det skal siges, at der er rigtig, rigtig meget, man kan lære inden for det her med at lave apps. Vi har beskæftiget os primært med Objective-C. Det er jo det sprog, man bruger til ligesom at lægge det her fundament til at bygge sine applikationer. Fordi det, vi bruger her, det er jo Objective-C. Altså, det er jo metodekald, og man kan bruge loops, og man kan lave instansvariabler, og man kan lave sine egne objekter. Altså, man bruger Objective-C i det her miljø, men der kommer rigtig mange nye ting ind. Altså, for eksempel så kommer der jo alle de her views, og man kan have mange views, og man kan også have flere af dem her views, man kan skifte frem og tilbage imellem, og man kan have, eller man kan bruge mange af de her forskellige metoder på labels og på tekstfelter, der gør alt muligt forskelligt. Selv NSString og NSArray, de har rigtig, rigtig mange metoder. Og det er der simpelthen skrevet rigtig lange bøger om, der beskæftiger sig med. Men vi har altså kunne lave den her, godt nok lidt simple applikation, men vi kan jo faktisk både lave knapper, og vi kan indtaste tekst, og vi kan udprinte den her tekst i labels. Man kan faktisk lave rigtig mange ting med sådan en simpel app, og vi kan jo se, hvor nemt det er at tilføre knapper til det her view, så vi kan tilføre uendelig mange knapper, der kalder uendelig mange metoder, og som laver ændringer i forskellige labels. Der er simpelthen rigtig mange forskellige kombinationer, man kan videreudvikle den her på. Men målet med det her var, at vi kunne lave den her simple applikation, og sige, at nu har vi rent faktisk lavet en app. Så
Tusind tak, fordi I valgte at følge den her serie fra start til slut. Som sagt, hovedpointen var, at man skulle have fat i Objective C-sproget, så det er naturligvis det, der er vigtigst. Men det sjove er jo, når man begynder at komme til det her med at kunne lave sine applikationer. Så gå i krig med at lave din egen applikation. Prøv at lave den her applikation, og se, om du måske kan udvikle den på nogle sjove måder. Og så bare se, hvor det her fører dig henad. Tak, fordi du valgte at se sagen.